Morfemer, det er de byggeklodser, som ordene er bygget af. Morfemer er der forskellige typer af. Rodmorfemet, her bold, er den betydningsbærende del af ordet. Så er der flertalsendelse, bolde, flertal bestemt, boldene. Her har vi også ordet fodbold. Det er sat sammen af 2 rodmorfemer. Hvis man underviser børnene i morfemer, underviser dem i at sætte ord sammen, skille ord ad, dele dem op, så kan man både hjælpe børnene til en bedre afkodning, men også til en bedre forståelse af ord. Ordet forelskelse, det indeholder også forskellige morfemer. For er en forstavelse. Elsk er rodmorfem, og det er ord, der bærer betydningen. Else er en afledningsendelse. Ved at vide noget om det, bliver børnene meget bedre stillet, både i forhold til at læse og til at forstå.